Udbytteprognosen i Vinterhvede er nu blevet opdateret. Du finder de nye prognosemodeller inde i Crop Manager, hvor den første prognose er klar her i starten af maj måned. Den gamle model den anvendte kun satellitdata til at forudsige det forventede udbytte i marken. Men nu anvender modellen både vejrdata, lokaliteten af marken, hvilken sort du har sået og hvad der har været af afgrøde på marken 2 år tilbage i tiden. De nye prognoser de bygger på et større datagrundlag fra 6 vækstsæsoner, og det betyder, at vi har lavet en mere robust model, fordi den her sæsonvariation fra 16 til 21 den ligesom er inkluderet i prognosemodellerne. Og hvad kan du så anvende udbytteprognosen til som landmand? Vores analyser de viser faktisk, at prognosen kan forudsige udbyttet i Vinterhvede med en større nøjagtighed end tidligere. Og det betyder så, at du kan anvende prognosen som en del af inputtet til at regulere din kvælstoftildeling i Vinterhvede her i starten af maj måned ved tredje tildeling. Det kan du gøre ved at anvende kvælstofmodulet i Crop Manager, hvor du ud fra biomassemålinger i vækststadie 37 får et beregnet kvælstofrestbehov i din mark. Her kan du så gå ind og korrigere det restbehov ud fra den kvælstofpris, som du har købt din gødning til, og ud fra det forventede udbytte, som du får fra udbytteprognosen. Og det gør så, at du gøder din mark efter det økonomiske optimum i din mark, og det er jo godt både for din pengepung og for miljøet.